Vores gruppe har arbejdet med zonebiome 1. Zonebiome 1 omfatter Tropisk Stedsegrøn Regnskov og findes ved ækvator. Tropisk Stedsegrønne Regnskov har en månedlig gennemsnitstemperatur, som aldrig er under 18 grader. Der er en gennemsnitlig nedbør på over 60 mm om måneden. Jordstrukturen i Tropisk Stedsegrønne Regnskov er gamle jord, såkaldte oxysoller. De har et højt indhold af ler, jernoxider og aluminium. Regnskovens bevoksning er opdelt i 3 etager: skovbund, mellemetage og overetagen. Hver af disse etager har en særlig tilknytning af flora og fauna. I denne film vil vi komme ind på 5 arter, der hører til i zonebiome 1. Mahoni, fine, passionsfrugt, vanilje og korpsflager. Storbladet mahoni, hvis videnskabelige navn er Svetinia macrophylla, findes i tropiske regnskove. Da den ikke sætter store krav til jordbunden, har den en forholdsvis stor geografisk udbredelse. Man kan finde den i Karibien, Mellemamerika og Sydamerika. Storbladet mahoni er en stedsegrøn plante, der kan blive op til 30-45 meter høj, med en stammediameter på 1,5 meter. På barken ligner den elm, mens den på løvet ligner ask. Den har en grenfri stamme op til 20 meter. Vedet er lyst rødbrunt og har desuden gode styrkeevner, meget gode bearbejdningsegenskaber samt et godt udseende. Træet er derfor meget populært til produktion af møbeltræ og musikinstrumenter. På grund af stigende efterspørgsel og høje priser er storbladet mahoni i dag truet af rovdrift. Siden 1986 har det kun været tilladt at sælge tømmer, der er udvundet fra områder med en plan for bæredygtig skovforvaltning. Ulovlig hugst og handel er dog stadig et kæmpe problem. Problemet med rovdriften er ikke kun, at det går ud over storbladet mahoni. Der står sjældent mere end 4-8 mahonitræer per hektar regnskov, så en fældning er besværlig og påvirker hele regnskoven og ikke bare de enkelte mahonitræer. Kvælerfin er en semiepifyt i den tropiske regnskov. Frugterne hos kvælerfin udgør en vigtig fødekilde for mange fuglearter. Fuglene spreder kvælerfinens frø ved at skide de ufordøjede frø ud i revner og sprækker i kronerne på andre træer, hvor den etablerer sig og sætter rødder ned til jorden. Kvælerfin omklamrer og udkonkurrerer værtstræet og kan blive stående længe efter værtstræet er dødt og rådnet væk. Grundet sin særartede og forviklede struktur udgør kvælerfin et vigtigt levested for mange af regnskovens pattedyr, fugle og insekter. Der findes mange forskellige arter af kvælerfin, men i modsætning til almindelig fin bruges den ikke til kommerciel frugtproduktion. Kvælerfin bruges hovedsageligt som prydtræ i Sydøstasien og er desuden en populær potteplante i den tempererede del af verden. Passionsplanten vokser i tropiske og subtropiske områder og er hjemmehørende i Brasilien, Paraguay og det nordlige Argentina. Passionsplanten har fået sit navn af spanske missionærer, der kalder planten for passiflora, hvilket også er plantens latinske navn. Passionsplanten kommer i flere forskellige størrelser, farver og former, og der er omkring 500 kendte arter. De mest almindelige er de lilla og gule passionsplanter, som begge går under forskellige navne, alt efter hvor man dyrker dem. Den gule passionsfrugt bliver kaldt for Brazilian Golden eller Golden Giant i Brasilien og Argentina. Passionsplanten er en slyngplante, som bliver op til 6 meter lang. Den stængler søger mod andre grene for at fæste sig for at komme op i solen. Og de ses ofte stikkende ud i flere retninger for at søge mod disse grene. Planten kan blive mellem 5 til 7 år, før den visner bort. Selvom planten vokser i det tropiske og subtropiske områder, kan de i en vis periode tåle en svag frost omkring -6 grader uden at tage skade. Passionsplantens blomst er Paraguays nationalblomst. Selvom planten er naturlig hjemmehørende i Sydamerika, bliver den dyrket på næsten alle kontinenter. Det er et stort marked for passionsplantens frugter grundet den søde smag, og bliver derfor brugt i både salater, desserter, alkohol og andre sødlige drikke over det meste af verden.
Ægte vanilje, hvis latinske navn er Vanilla platyfora, stammer fra Mexikos regnskov, men bliver i dag også dyrket på Madagaskar, Tahiti, Fransk Polynesien, Indonesien og flere afrikanske lande. Vanilje er en klatrende orkidé, hvis kraftige rødder holder den fast til et værtstræ, mens den klatrer de 25-30 meter op for at nå lyset. Dens blomster er grønt gullige og dannes først på modne voksne individer, når planten er omkring 3-5 år. Blomsten er kun åben om morgenen og bestøves af bier. Når blomsten er blevet bestøvet, svulmer blomstens æggestok op og udvides til en lang grøn frugt på op til 25 cm i længde. Frugterne modner over en periode på 5 måneder. Først herefter plukkes de og skal gennem en kompliceret fermenteringsproces for at kunne udvide krydderiet. Dyrkningen af vanilje foregår ved, at der plantes stiklinger op af et træ eller som fritstående espalier. Bestøvningen, som i naturen foregår ved insekters hjælp, er ikke helt så enkel. Når planten dyrkes med salg af vaniljestænger for øje, bestøves planten af menneskehånd, ved at der føres en tilspidset pind med støvet fra støvknap ned på støvfangen. En svær og langsomlig opgave. Der findes forskellige fermenteringsprocesser. En af metoderne foregår ved, at man starter med at bage vaniljen i en ovn ved omkring 70 grader. Dette stopper selve modningsprocessen inde i stænglen og nedbryder selvvæggene. Når man stopper modningsprocessen på denne måde, skifter stænglen farve til mørkbrun eller sort. Herefter pakkes vaniljen ind i uldtæpper og puttes i sædetræskasser for at svede de næste 5-6 måneder. I denne periode bæres kasserne forsigtigt ud i den mexikanske sol hver formiddag, hvor stænglerne tages ud og bredes ud på bambusmåtter, hvor de ligger i 4-5 timer. En korrekt tørret vaniljestang indeholder kun 20% fugt. Når dette er opnået, stables vaniljestænglerne indenfor på lageret, hvor de får lov at ældes, en proces, der kan vare i 2-3 måneder. Man bruger vanilje eksempelvis i risalamande eller i andet bagværk. Rafflesia annulli, også bedre kendt som corpse flower, er verdens største blomst. Blomsten er yderst sjælden, hvilket skyldes, at blomsten er en parasit og lever på rødderne af sin værtsplante, tetrastigma, som kun vokser i urørt regnskov på Borneo og Sumatra. Udover at være verdens største blomst med en maks diameter på 1 meter og en maks vægt på 11 kg, har blomsten ingen blade, stængel eller rødder, men den betragtes dog stadig som en karplante. Det tager omkring 1,5 år for blomsten at udvikle sig, og efter blomstring visner den bort blot efter 3 dage. Der er i dag meget mystik omkring blomsten, da man ved meget lidt om den. Den blev første gang opdaget af den franske botanist Louis Auguste de Champs i 1797. Blomsten har fået navn efter den britiske statsmand Sir Thomas Raffles, som første gang tog et eksemplar med hjem. Dens øgenavn, corpse flower, stammer fra dens bestøvningsteknik, hvor den udsender en lugt af rådden kød for at tiltrække fluer og biller for på den måde at blive bestøvet. Blomsten er først officielt blevet beskrevet i 1821 og i dag en af 3 nationale blomster i Indonesien og den mest sjældne blomst i landet. Blomsten har ingen industriel funktion, men er en stor turistattraktion, som bidrager til lokaløkonomien samt bevaring af de arealer, hvor blomsten lever.